Når du nu forhåbentlig vælger at komme og besøge os her i Helsinge i Bie Fritid og Camping i vores dejlige campingcenter, så er det også stedet, hvor du kan købe dit fortelt til din campingvogn. Eller du kan købe dig et familietelt, hvis det er, at I skal ud og campere, måske for allerførste gang, eller bare er til kun telte, så har vi et stort udvalg af camper, lufttelte og almindelige familietelte stående i vores udstilling. Vores Isabella-udstilling, som står her, den spænder for alt for de helt almindelige fortelte til måske noget af det mest ypperligste til vores fastlægger, og det er det, der hedder en Isabella Villa. Det er til den, der ikke skal pille teltet ned hver eneste år, men der i stedet for vælger at sætte, ja, vi kan vel på et slæng kalde det en udstue til campingvognen, fordi det her, det er fastmonteret, som det nu kan blive, henhold til campingreglementer og alt muligt andet, så kan det stadigvæk pilles ned og sættes op igen, men det er stort set en lille udstue. Det er et helårstelt med de faciliteter, man bruger i sådan et telt. Og det her, det er faktisk meget spartansk indrettet. Når de først kommer op og står ude på campingpladsen, og der står rigtig mange af dem i dag, så finder folk jo alle mulige kreative løsninger, når de flytter ind i sådan et telt. Rigtig mange laver både udekøkken herinde, og de laver spisestue, og de laver dagligstue, og ja, der er næsten ikke nogen... Der er næsten ikke nogen begrænsninger for, hvad folk de har været kreative at finde på med sådan en Isabella Villa. Et helt fantastisk telt. Og det, der mangler her, det er jo, at denne her tynde væg bliver pillet ned, som er en stofvæg, og så står campingvognen jo her. Og så går man jo op ad trappen og ind i sin campingvogn herfra. Det gør faktisk også, at man kan bruge campingvognen uden at pille teltet ned. Vi har rigtig mange kunder, som har købt sig sådan en villa. Så kører de campingvognen væk og kører 3 uger på ferie i den. Når de så er væk, så har man en væg, man lige sætter på, så man lukker det som et telt. Og det bliver jo en mulighed, som mange ikke har haft. Der er også nogen, der vælger at købe en lidt mindre vogn end teltet. For her der kan man sætte en lille vogn til et stort telt. Det kan man jo ikke normalt, fordi der sidder teltet jo fast på campingvognen. Men her står campingvognen egentlig bare løst, og så kobler man det lige sammen. Vores Isabella-udstilling den er placeret midt i butikken som en ø. Så man kan gå rundt om den, og der kommer man forbi. En af de ting, som Isabella også producerer, det er en Camblet teltvogn. Så den står naturligvis også her i vores Isabella-udstilling. Camblet er jo et rigtig gammelt dansk produkt, produceret i Danmark og bliver fortsat produceret i Danmark. Og det er jo det, man kalder klapkassen. Det er en trailer, man lukker op, man sover i låget og man sover i bunden. Og så har man et telt, man slår ud på ganske få minutter. Så har man faktisk 18 kvadratmeter campingenhed, man kan være i. Plads til 4 personer. Ja, det her det er jo topsellerten. Det er det, man forbinder med et almindeligt fortelt. Det er en Isabella Commodore, som man kan få i 3 meter i dybden og i vognens længde. Den kobler man jo direkte på campingvognen, når man er ude og camperer. Den har været solgt igennem de sidste 50 år, sådan så telt stort set også ud dengang. Selvfølgelig er der masser af nye finesser på et fortelt, men det er jo udstuen, når man er afsted. Mange kommer og siger, at vi skal måske ikke have fortelt, indtil de får sat et fortelt op, så opdager de, at campingvognen bliver jo mere end dobbelt så stor. Og så er der jo afskygning af alt. Her har vi et helårstelt, kan man sige. Det er et universaltelt. Det passer på langt de fleste vogne. Det kan tåle at stå ude i noget mere vejr. Det kan også bruges om vinteren, sådan et telt som det her. Så det er til den campist, som måske ikke ønsker at pille teltet ned, og ikke vil have en stor villa, så vælger man at købe sådan en type telt her, som kan tåle at stå om vinteren. Man kan se, at selve taget er meget mere skråt, end det er på de andre telter. Det er jo fordi, hvis der falder voldsomt meget sne eller regn, så løber det af, i stedet for at lægge sig i lunker og blive liggende på taget. Og så det sidste, vi har stående her i udstillingen, det er vores Isabella Sunshine Plus hedder den. Det er et solsejl. Det trækker man i som et solsejl, og man kan nøjes med at bruge det som et solsejl. Men man kan så også med siderne på, og man kan få noget netfront til den og noget front til den, så kan man faktisk lukke den af som et telt. Der er nogle fleksible muligheder, man kan vælge. I stedet for, at man skal sætte et stort telt op, så kan man starte med et solsejl, lukke det af stille og roligt. Og så har man faktisk også et fortelt. Lidt mere spartansk, uden der er gardiner og alle mulige finesser i,
men helt sikkert samme funktion. Når du besøger vores campingcenter her hos Bie Fritid og Camping i Helsinge, så finder du også en meget velassorteret udstyrsafdeling. Den ligger på første sal. Der er trappen op her, men er du ikke måske så mobil som det, så er der også her en elevator, som gør, at du altid kan komme på første sal i vores forretning. Når du kommer op på første sal her, så kan du nemt finde rundt. Den består af udstyr i alle afskygninger, og vores store tøjafdeling for tuks og tøj, den har vi hernede for enden også. Men ellers så er det hele systematisk sat op. Nu er vi meget tidligt på sæsonen, vi er i januar måned. Derfor er der også tomme hylder på nogle ting. For som alle jo ved, så har vi været igennem en corona, og ting tager lidt længere tid at sejle hjem fra Kina, end det har gjort tidligere. Men efterhånden så er der ved at være fyldt rigtig godt op i butikken igen til den nye campingsæson 2022. Når man så går heroppe i vores velassorterede udstyrsafdeling, så får man også lige pludselig et kig ud over vores butik, hvor man kan se vognene, som står hernede. Og der er rigtig mange, der kommer og siger, hold op, ser vores campingvogn også så ren ud op på taget? Ikke nødvendigvis, fordi det kræver selvfølgelig, at man vedligeholder den. Og det kan man også sagtens, men alle campingvogn kan komme til at se ud og skinne som dem, der står her, hvis man ellers bruger nogle af de rengøringsmidler, som står der. Når man så bevæger sig rundt her og har været her, fordi det er jo sådan, at når man besøger et campingcenter, så skal man huske at sætte god tid af, for man bruger langt mere tid i et campingcenter, end man gør mange andre steder. Man går ikke bare lige ind og ud. Mange bruger det som en familieudflugt. Og når man kommer og besøger vores campingcenter, så har man også mulighed for at besøge vores caféområde, som ligger i forlængelse af her. Vi kalder det Piano-caféen. Og det har også helt sin naturlige del, fordi vi har et selvspillende klaver, der står herovre. Og det underholder hele dagen og gør det faktisk en lille smule hyggeligt at besøge vores caféområde. Der er høflig selvbetjening, og når man sidder her, så kan man tage sig en kop kaffe, sætte sig og hygge sig, læse lidt brosyrer, som vi har stående her også. Og skal man så også lige kigge lidt på lufttelte eller markiser, så har vi en speciel afdeling for det. Vi kalder det ud på loftet. Men det var det før i tiden. Nu har vi lavet om til en teltudstilling, og der har vi så vores Kampa lufttelte stående her. Og vi har vores markiseafdeling her fra Thule til den anden side. Markiser bliver jo mere og mere interessant på mange områder. Autocamperne er jo næsten stort set alle sammen efterhånden udstyret med markiser. Og dem, der ikke har det, der er rigtig mange af dem, der ønsker sig det. Men der har man muligheden for meget nemt at lave sig en overdækning, når man kommer frem. Når man kommer herop, så kan man hurtigt finde sig lidt inspiration i at sige, hvad er det for et type telt, jeg skal have. Lufttelt kom jo frem for snart faktisk en del år siden. Man har udviklet sig rigtig meget. Det er nemt at sætte op. Der er ingen løse stænger. Man trækker teltet i skinnen på vognen, og så pumper man det ellers op med håndkraft. Eller man gør det, at man køber sig en elektrisk pumpe, og så løfter man teltet. Der bliver de her luftkanaler, som fungerer i stedet for stænger. Og så står teltet ellers bare helt fantastisk i alt slags vejr. Men en nem løsning og nemt at sætte op for de fleste. Så er du inspireret af at skal ud og købe noget udstyr til din campingvogn eller autocamper, så skal du være rigtig hjertelig velkommen her i Bie Fritid og Camping i Helsinge.